Ambassadøren af Mads Brygger handler om en besønderlig, enigmatisk og dekadent hvid europæer med en nyerhvervet ambassadørtitel, som ankommer til den centralafrikanske republik for at lede en diplomatisk mission, der skal repræsentere Liberia. Officielt er han der som en godgørende rig forretningsmand, der skal opstarte en tændstikfabrik. Men uofficielt er han der i virkeligheden for at opnå adgang til den centralafrikanske republiks enorme reserve af diamanter. Ambassadøren omhandler den bizarre og skjulte verden af afrikansk diplomati, hvor gin tonic flyder på daglig basis, og diamantkrejler og korrupte politikere går fri. Mads Bryggers dokumentar Ambassadøren har til formål at fremstille en sag om korruption, nepotisme og magtmisbrug, som finder sted i den centralafrikanske republik. Mads og hans produktionsteam vil vise alle de handlinger og aktioner, som normalt foregår bag kameraet og bag lukkede døre. Som sagt tidligere handler dokumentaren nemlig om salget af bloddiamanter mellem en mineejer, der ser højt på ham selv, og Mads Brygger, der skal spille den udiplomatiske ambassadør, der går under navnet Mr. Korsen. Han er den hvide mand, som i Afrika stadig den dag i dag har en markant rolle i forhold til de sorte afrikanere. Igennem dokumentaren oplever Mads korruption ved højlys dag, og vi som seere er mere end forarget over, hvor en tilstand i et land, der hævder de at demokrati, ikke overholder deres pligt til samfundet. Just given him and using them to bribe public officials in Liberia to prepare for my arrival. But nothing will be controlled. Yes. You will be treated as a diplomat when you come. Great. You don't even have to go through customs. Ah. Ambassadøren er den interaktive fortællerform. William Sisson told me he had personally made 25 clients into Liberian diplomats, but he was part of a much larger system. Dette vil sige, at den tydeliggør, at der er en tilrettelægger, der står bag, og at det, der fortælles, er et resultat af en proces. Tilrettelæggeren træder selv frem som person, for eksempel som jeg-fortæller eller som vært, ligesom arbejdsprocessen tydeliggør. Tilrettelæggeren kan ikke stå alene frem som den person, der iagttager og formidler en bestemt situation, men kan også gå ind direkte og være aktiv part i det, der fremstilles, eksempelvis ved at fremprovokere en bestemt situation. Instruktørens rolle i den interaktive fortælleform kan også ses i dette klip, hvor Mads Brygger er iført tøj, der minder om det tøj, en koloniherre vil have på. Han har blankpudsede ridestøvler og blazer, og han ryger sine cigaretter igennem et mundstykke. Dette repræsenterer klasse og overlegenhed over afrikanerne. Et eksempel på dette er History of World War II. Adolf Hitler at his Bavarian mountain retreat. It is September 1938, and Hitler has just embarked upon a course more dangerous than any he has yet dared. Denne fortællerform er helt traditionel. Det er en alvidende fortællerstemme, som i tredje person guider os gennem filmen. Man fornemmer derved, at fortælleren ved mere end os. Armadillo er et eksempel på den observerende fortælleform. Her ser vi et tydeligt eksempel på den observerende fortællerform, hvor fortælleren er så usynlig som muligt, og der er ingen fortællerstemme, som kan guides igennem filmen. Her bliver konceptet fluen på væggen brugt til at opfange og videregive en objektiv del af livet til os. Så vi kan altså se, at der er forskellige fortælleformer, som kan bruges til forskellige slags dokumentarer. Her er nogle af de forskellige dokumentartyper. En portrætdokumentar handler om enkelte menneskers liv, identitet og psyke. Den fokuserer på mennesker, hvis skæbne er fascinerende eller interessante, eller på mennesket i krise, og den kan f.eks. gå bag om en kendt persons liv. Dette eksempel er dokumentaren Hugo på bas, som handler om den berømte bassist Hugo Rasmussen, som reflekterer over sin lange karriere som bassist. Ja, griner. Og sidder vi igen, den der sofa triller jeg. Var I kæreste der? Ikke på det tidspunkt, tror jeg. Institutionsdokumentaren fører seeren ind bag lukkede verdener, f.eks. i fængsler eller i The Ambassadors tilfælde den korrupte diamanthandel i den centralafrikanske republik. The Ambassador har også elementer af den sagsorienterede dokumentartype, der kan omhandle etiske emner og magtmisbrug, som der for eksempel omhandles i The Ambassador. I dette klip omtaler de altså denne korruption, der finder sted i den centralafrikanske republik. For the minister? For the minister. Like an envelope of happiness? Envelope, yes. Yes.
Ambassador indeholder flere faktakoder. Der er et synligt medie, som altså vil sige, at vi kan se kameraet. Men lige præcis i den her film kan vi faktisk ikke se kameraet, men det omtales flere gange som kameraet, hvilket altså gør seeren opmærksom på dets tilstedeværelse. Kvaliteten af optagelserne skifter også meget, da der bliver brugt forskellige slags kameraer til forskellige situationer. Nogle af kameraoptagelserne er meget dårlige, både i billede- og lydkvalitet, naturligvis fordi der i høj grad bruges skjulte kameraer under hans jakke eller bag en plante eller lignende. Fortælleren er også eksplicit, han er altså med i filmen, og det er altså Mads Brügger, som også spiller hovedrollen. Vi kan blandt andet se ham her snakke til seeren. In Liberia, it began as planned. I did not have to go through customs at the airport. I den interaktive fortælleform er der en kontrakt imellem seeren og instruktøren, da seeren forventes at være på instruktørens side under filmen. For at opnå dette benyttes der appelformen ethos, der altså opnår troværdighed. Men det er selvfølgelig ikke 100% troværdigt, da instruktøren altid vil trække handlingen i den retning, han ønsker. Instruktøren er også i stor fare i filmen, og seeren er opmærksom på dette, blandt andet i slutningen af filmen, da det oplyses, at flere medvirkende i filmen var blevet dræbt. Til sidst kan man spørge sig selv, om det er okay at bryde loven for at lave en dokumentarfilm. Hvilke længder kan man gå for at vise sandheden, og er det okay at begå kriminalitet for at bevise en pointe? Kan man hensigtsmæssigt agere ulovligt for at fremstille det uretfærdige og ulovlige i en dokumentar? Etisk set er det ikke det korrekte at gøre, men i dokumentarens navn rykkes grænser, og selvom det han gør er ulovligt, er det retfærdiggjort, fordi dokumentaren har til formål at vinkle dårlige og korrupte aspekter ved landet, og dermed bliver intentionen af dokumentaren god.